Det er fredag morgen, klokken er 9, og vi er i Lyngby Tennisklub, hvor det er så, jeg allerede har taget et par timer eller tre på tennisbanen. Så vi er friske. Ja, jeg har også været afsted. Og grunden til, at vi har det, er selvfølgelig, fordi vi sad i nat og så Caroline Wozniacki spille så videre til tredje runde, så vi tænkte, der er ingen grund til at gå i seng og sove. Vi skal gå ud og tage på runder, ikke? Var ikke jo, det, vi gjorde? Jo. Skal vi ikke det sige det? Det gjorde vi. Det var lige det, jeg tænkte. Ja, det var nemlig. Wozniacki, hun spiller sig i tredje runde mod Danielle Collins. Det havde vi jo lidt regnet med, eller vi havde håbet på det i hvert fald. Jeg havde, altså, jo, jeg så hende som vinder af den kamp, ja. Jo, og det, man vidste jo godt, eller jeg vil sige, man vidste godt, det ville være en tæt kamp. Ja. Det er den anden en habil spiller. Altså trods alt semifinalist, de har jo stillet en åben i år. Lige præcis, så, ja. Og hun kan, hun spiller, står og trykker for baglinjen osv., ja. Men man må sige, at Caroline, hun leverede varen og spiller faktisk en rigtig, rigtig god kamp. Hun er oppe og saver faktisk rigtig stabil, og det er det, vi ofte ser, ja. Når Caroline, hun klarer sig godt, så ligger hendes første serveprocent rigtig højt. Ja. Og det er altså meget sjældent, at vi ser spillere, der har 80% på første server, altså i spil. Ja. Og hun vinder så også 75% af hendes første serves dueller. Ja. Så når hun ligger deroppe, så spiller hun godt. Og en anden ting, jeg også skal blive mærke i, det er, at hun laver utrolig få fejl i den kamp. 14 uprovokerede fejl, og hver bemærk, synes jeg, færrest i tredje sæt. Ja. Jeg vil sige, hvis du er nede og laver 14 uprovokerede fejl over 3 sæt, så har du spillet en fantastisk kamp. Ja. Ja. Og især når du så også slår flere vinder. Ja. Det er ofte, så ser man faktisk i fleste spillere, der laver flere fejl, end de laver vinderslag. Der er rigtig mange kampe, der ser sådan ud. Og her der spiller de faktisk begge to en rigtig fin tenniskamp. Ja. Og lidt ligesom i, eller faktisk meget ligesom i første kamp, hun er i stand til at hæve niveauet og faktisk blive bedre, som kampen skrider frem. Det kunne tyde på, at formen er til stede. Formen er der, og hun har jo også troen på det, når vi står i US Open. Det er her, hun har leveret sine bedste resultater. Og nok også det underlag, der ligger allerbedst til, fordi du kan spille det her kontratennis. Det er en forholdsvis hurtig hardcourt, så det er, hun kan løbe og kæmpe, og så lige pludselig kan hun slå hårdt. Ja. Det gør, at banen ligger rigtig godt til Caroline. Så alt i alt en ret fremragende kamp, sådan set. Ja, nu må man sige, så det var dejligt at se. Ja, det var dejligt at se. Men nu venter så en kæmpe opgave, kunne det godt se ud som om. Det må man sige. Det bliver, hun får det svært i næste runde. Ja, Bianca Andreescu, et af årets allerstørste. Det er vel, jeg synes jo lidt, det er jo en outsider til start at kunne vinde en Grand Slam. Ja. Vi sidder og kigger på, at hun har vundet nogle af de større WTA-turneringer. Hun vinder Indian Wells i marts, og så vinder hun Toronto. Toronto over en skade ved Serena i finalen. Ja. Men det er en spiller, som man i hvert fald måske ikke her til US Open, men inden for de næste par år måske forventer, at hun kommer til at løbe afsted med nogle Grand Slams. Ja. Jeg ser ikke Caroline som favorit i den kamp på nogen måde. Nej. Og det tror jeg også odds med. Ja, det tror jeg også. De har jo mødt hinanden en gang tidligere. Det var i 3. januar, tror jeg det var, i år i Auckland, hvor Andreas skulle vinde 6-4. Og som Caroline sagde i kommentar til, at hun nu skal møde Andreescu nu. Ja, jeg kendte hende jo ikke rigtig på det tidspunkt, men det kom jeg til. Ja, hun har haft et rigtig godt år, må man sige. Og Caroline er ikke favorit i den kamp. Og det er, at vi må forvente at se, at Nathan, hun går ind og styrer den her kamp. Og Caroline kommer til at skulle kæmpe ned for den baglinje. Ja. Og virkelig prøve at lave så få fejl som muligt. Ja. En ting med det, man har set lidt ved Caroline, det er, at hun kommer faktisk pænt meget til nettet her de sidste par kampe. Ja. Det tror jeg måske, hun får lidt sværere ved i den her kamp, fordi den anden har lidt højere, lidt større tryk end de sidste to spillere, hun har mødt. Ja. Så det er spændende at se, om hun på en eller anden måde først ned sig frem. Og bare for at understrege endnu en gang, hvad det er for en modstander, Caroline er op imod i næste kamp, så har Andreescu spillet 7 kampe i år mod top 10 modstandere og vundet 7. Så hun, det er en god spiller, må man sige. Ja, det er en god spiller, må man sige. Hvad tipper vi? Desværre tror jeg, det bliver administrationen for Caroline, det her. For en gang skyld håber vi, at du tager fejl. Det vil jeg også selv håbe. Altså, vi holder med Caroline, men man skal også være ærlig. Selvfølgelig. Det er en overraskelse, hvis hun vinder den kamp. Ja. Det var ordene herfra. Tusind tak, fordi I kiggede med.